Vi skal ud og gøre verden smukkere. Ja, et flottere sted, et flottere bybillede skal vi lave. Ja. Men det er enten som freelance eller på et bureau. Kom ud og arbejde. Det kunne være sjovt at arbejde med logodesign, visuel identitet, synes jeg personligt. Magasindesign synes jeg også er ret interessant. Og også større kampagner for virksomheder. Være med inde som grafiker, efter den kreative idé ligesom er på plads. Jeg er lidt i den anden ende, for jeg kunne bedre tænke mig at lave bogdesign og CD-design og noget for sådan noget lidt mere kulturelt og kunstnerflippede ting. Jeg tegner så også meget og kan bruge det, så jeg laver også noget lidt illustrativt en gang imellem. Så jeg er mere over med nogle lidt sådan mindre firmaer og mindre organisationer. Min plan er lidt at være på et reklamebureau, når jeg er færdig her. Sådan de første par år måske. Og så ellers se, hvad der sker der. Altså, så ved jeg egentlig ikke rigtigt, hvor det bærer mig hen af. Så det er så konkret. Jeg vil også sige, det kommer meget an på sådan tredje år, hvor vi skal i praktik. Hvordan det går der finder man nok rigtig ud af, hvad man gerne vil. Men jeg kunne godt tænke mig at komme til udlandet og arbejde med det. Eventuelt også gå videre på en anden skole i udlandet. Jeg tror, jeg drømmer om at bare sidde og lave sådan lidt nørdet, sjovt grafisk design. Ikke nødvendigvis kæmpe reklamebureau eller noget, men bare have det sjovt med det, jeg laver. Og få nogle lidt anderledes opgaver og have et arbejde, jeg sådan glæder mig til at komme hen på, når jeg vågner mandag morgen. Ja, altså mit mål med det her har også været, når man læser grafisk design, det er i hvert fald for mig, at grafisk design, at jeg kan komme ud og lave det, jeg brænder for. Så det er jo næsten lige meget, hvor det er, jeg kommer til at arbejde, fordi jeg ved, at det er det her, jeg elsker. Det der er med det, det er jo også det fede ved den kreative branche, det er, at der slutter det jo ikke, når du er færdig med at være uddannet. Der fortsætter du med at lære nye ting resten af dit liv. Altså det, jeg også synes er fedt ved det, det er så dynamisk, at man ikke... At man står sgu aldrig stille, når man laver noget kreativt. Nej, man skal ikke tro, man er færdigudlært faktisk, når man kommer herudefra. Man er rigtig godt, for ikke at sige sindssygt godt rustet, når det er, man kommer herfra. Men man er ikke færdigudlært. Og det er jo kun fedt.